Jeg hedder Annika, og jeg er 34 år. Det startede med at ride, dengang jeg var 5 år, hvor min mormor sagde, at jeg skulle gå til ridning. Og da jeg så var 6, så sagde hun, nu skulle jeg også have min egen pony. Så hun købte min egen pony, og så har jeg stort set reddet hver eneste dag lige siden. Aros og Fenris er en 20-års valak, som jeg har haft i 2,5 år. Det er noget af det bedste, som der er sket for mig. Han er en helt fantastisk hest, der passer lige præcis til det, jeg har behov for. I 2005 var jeg involveret i en trafikulykke, der gjorde, at jeg blev lam fra halsen af og ned. Men efter en lang genoptræningsperiode, så genvandt jeg en masse førlighed. Og så tænkte jeg, at på grund af sådan en ulykke, så skal det ikke afholde mig fra at komme tilbage på hesteryg. Så kort tid efter, der hoppede jeg op igen, og så har jeg reddet igen lige siden. Forberedelserne frem mod VM i 2014 i Frankrig, de bliver noget af en udfordring. Jeg er gravid nu i 7. måned og har ikke reddet i lang tid og kommer heller ikke til at ride før til foråret. Så min forberedelse på hesteryg bliver meget kort. En af de oplevelser, som jeg husker rigtig meget, og især med ham her, min nye hest, det var sidste år i London i 2012, hvor jeg stod på podiet og fik overrakt den individuelle bronzemedalje. Det gjorde mig simpelthen bare så glad, og jeg blev så rørt, så jeg kunne simpelthen ikke holde tårerne tilbage. Og det var bare et rigtig, rigtig stort øjeblik. At have en sponsor som Presalit og deres samarbejde med DHF, det betyder rigtig meget. Presalit er en sponsor, som er meget dedikeret og involverer sig meget i sine atleter. Og det er stor betydning, at de bakker så meget op om den indsats, som at man gør.